Jeg er sikker på, at I som bloddonorer har overvejet, hvorvidt blodbankerne stadig holder åbent. Det gør vi. Vi skal sammen sikre, at de patienter, der ligger og har brug for blod for at overleve, at de også kan få det. Derfor har både de stationære og den mobile blodbank indført de nødvendige forholdsregler, der skal til, for at I kan være helt trygge ved at komme og give blod hos os. Som I kan se her bag mig, jeg er på Herlev Hospital i dag, så har vi gjort det, at vi adskiller stolene, så der er 1 meter mellem donorer, når I sidder i venteområdet. Og de samme forhold har vi taget ned i vores tappelokale, så I ikke ligger for tæt. Vi har sat sprit op til, når I ankommer til blodbanken, så I kan lave jeres håndhygiejne, inden I går ind. Og derudover vil I se, at vi har sprit alle de nødvendige steder. I kan trygt komme. Der er sprit til, når I kommer. Der er sprit til jeres hænder, når I går. Og alt bliver sprittet undervejs. Så derfor kan I helt trygt komme og give jeres blod både i de stationære og i de mobile blodbanker i hele landet.